Hvad så, elever 14-15? Er I der? Kan I høre noget? Nu kører vi. Go! Den 10. august 2014 på Fan. Første dag på G og første gang vi mødte hinanden. Tine, Bo og Anders, vi sang jo altid sammen. Lavede body percussion, det var fod og fucking gammel. Vi lavede alle mulige syge ting, for eksempel natterand. Vi badede i åen. Og hold nu kæft, hvor er den klam! Gymnastikdagene var hård, det var rent diktatur. Vi tog for meget kage. Fuck, lad os bare blive sur. Men nu er tiden gået. Fuck, hvor var det fedt. Kun minderne tilbage. Fuck, hvor var det fedt. Den svedigste tid. Fuck, hvor var det fedt. Fuck, hvor var det var episk. Så fucking fedt at gå på GE. Vi styrer for hårdt, ja det var big time. Så stræk de fucking arme. Hvordan skal vi sige det? Alt gik koldt fra 12. Der var breezer og giolchold forbrækkede sig i hold. Skjorterne røg af, det var noget alt de kunne nyde. Bare vi havde elevfester lige så tit som hverdagsgryd. Når suppefredag kat på os, druknede vi i tår. Fuck vores liv, ABC lukket ned. Dagene var hårde, rosen havde vores ryg. Alle årets dage, roulade har aldrig smagt så godt. For glemmer julens kage. Nu er tiden gået. Fuck, hvor var det fedt. Kun minderne tilbage. Fuck, hvor var det fedt. Den svedigste tid. Fuck, hvor var det fedt. Fuck, hvor var Det var episk. Så fucking fedt at gå på GE. Vi styrede for hårdt, ja det var big time. Så stræk de fucking arme. Episk. Så fucking fedt at gå på GE. Vi styrede for hårdt, ja det var big time. Så stræk de fucking arme. Skitur til Sælen, afsted i samlet flok. En skade eller 12, men vi overlevede jo nok. Ingenting har vi vundet, ja vi prøvede uden held. Butov, bukspring, boldspil og andet, men griner alligevel. Fuck, hvor var det fedt. Nej, det var Episk. Så fucking fedt at gå på GE. Det styrer for hårdt, ja det var big time. Så stræk de fucking arme. Episk. Så fucking fedt at gå på GE. Det styrer for hårdt, ja det var big time. så stræk de fucking arme.